skal vi på for mig. Jeg går højt på røret, kan kontakt. Du har ikke chance til at tage sådan bag. Du har til de vendinger, er klassikølinger. Yeah, For vi kan ikke stå i rød. du lægger høren for på radio på grad. Du er ikke den sidste del af spils. Jeg er på fucking bils. Så lad ikke til den kølige mål. Så vi er den sidste bøn. Tag det nu. Fuck up, det er kompliment. Jeg synes, det skal tage dig en bil af mig. Så vil du bare skrive, fordi du har en løsning. Fucking royal time, bitch. Yeah. Til hvad det handler om. Hvorfor vil du stå og stemmer? Du er de her gange, som